Let's do something. Ja. Ja. Hvad var det, vi skulle? Skal han aflevere den quest der? Destination herinde. Ja. Har du været for en quest? Det har vi der en destination derinde, der siger du det også, ja. Det er måske det der, vi har klaret en gang, er det ikke lidt det? Det er bare her. Bare starte herovre. Fuck det. Hvor som helst er et godt sted. Ja. Okay. Var det ikke sværere lige før? Har du fået nye ting? Hvad? Har du fået nye ting? Og der sker noget her midt på nu. Oj. Og jeg er død i min... Hold da. Hvis du shift-klikker, så kan du dodge til siden. Ja. Det var også meget godt element om der. Det har der glemt. Something tells me we're done here. Come back. Come back. Meet with. Find something. Det her. Come back. I'll meet you Nu skal vi have. Det er tilbage til den der oppe. Det er stedet for. Det ved jeg ikke. Hvis der er det, kan du så godt tage den. Quest hen, hvor hvem hvad? Står en inde i det der lille telt, der er en mand inde bagved. Jamen hvis der ikke er noget udråbstegn, så er han der nok ikke. Eller har du nok klaret den? Det er nok, så. I love my country, where at least I know I'm free. Free to choose which lying crooks will walk all over me. I earn my living, working proud and strong, but the IRS wiped out my bank while I made up this song. I hear the people calling this the home of the brave. So why are we all scared to death of some crackpot in a cave? They want me to cross an ocean to die for my country's flag, but the politicians don't want me to have no 30-round mag. I thought it was awful nice of them to give stuff away for free, but I felt a wee tad differently when they sent the bill to me.
Juhu. De bliver ved med at være aggressive med. Gør du det? Nå. Hvad gør du? Ja, det var sådan en sneaky resident, der havde et tal henover sig, så var det jo lidt dræbe ham. Der er noget her. Jeg har fundet den. Hvad er du? Black Ditch, man. Hvad siger du? Ja, det er rotter, det er vi også skal have. Ja. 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 Så vi bare... Ja, jeg synes det er godt til at aflevere. Country, where at least I know I'm free. Free to choose which lying crooks will walk all over me. Yes, I love my country, but I'm damn sure this ain't it. Poor Constitution, those DC liars treat that thing like well, I love my country, but I ain't sure where it went. When Karl Marx explained his plan, I think this is what he meant. Yes, I love my country, sure like to get it back. Things just haven't been the same since that false flag. Den først, han er lige her. Det er bare stormet her i pludselig. De bliver bare ved med at storme mig, dem der lige. Jeg ved ikke, hvad der sker.
Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skulle gøre med den der Earth Farm, og jeg skal så langt væk fra alt hele tiden. Og det er jo noget, der er umuligt, jo. Ja, det er det. Og så gælder freeze, og der er meget farm. Jeg kan helt sikkert bedst lide freeze, som er en, man bestemmer, hvor skal lande. Hvad er der? Hvad er utroligt? Der er også en til der. Har du alle sammen nu? Yes. ...74 skadede ham. Det var ikke, det var så galt. Godt køre den, det så bliver stående vel. Der er lidt af en... Du har taget gæster med, simpelthen. Ja, men de bliver ikke længe. Jeg kan godt lide den der. Demons, okay, så skal vi simpelthen herud. Skal vi ud og få noget til at stikke af? Nej, hvad er de noget? Den meget her skal jeg. Hvad for en? Eller? Følg vejen. Og hvad skete der lige her? Wow. Hold da op. Hvad? Ja, ikke også? Wow. Ja, hold da op. Så er der... Hvad er det her for en quest? Wait, så skal vi væk nogen så... Ej, nej, det er en kliché. Jeg gider den ikke. Hvad? Vi skal rende rundt og væk nogen, der ligger og sover rundt omkring. Den har været i alle MMO'er, jeg har prøvet. Undtagen Silk Road. Hvad er det? Den store ting. Jeg kan da slå på den i hvert fald. Nej, den skal vi ødelægge mange af. Nå, det kan jeg godt se. Lad os gøre det. Det er alligevel dræbe de her troll.
Der kom lige pludselig mange af her. Aha. Kunne du lige se, at vi havde rendt rundt og ledt efter dem single target? Sådan derude. Og så var kommet herhen bagefter. Ingen problemer på den alle sammen her. Det må være den, der kommer der. Nej. Står den og viser os, hvad den kan. Så den er også en slam. Hvor nasty stor. Hvad er det der nede for siden af den? Nede til venstre for den. Der er der ikke en eller anden ting dernede. Sådan en lille en. Ja. Det var en spen, der... ja, det kan godt være, ja. Ja, muligvis bare en spen, der havde. Lige 2 sekunder. Det er bare en spen, der strømmer sort ud af. Ja, okay. Det tager mig ikke så lang tid at næsten en drage. Godt lige have min noget fra mig op. Der står en dernede. Nu må du lige klare dig selv. Døde du igen? Nej. Hvad så? Jeg får står fast. Det kan jeg også. Nu kan jeg bevæge mig her. Og dragen kom bare lige og tog mig herover. Tænkte, det var da... Skulle vi også klare. Jeg blev låst fast. Og nu kæmper jeg så mod dragen, og af en eller anden årsag var jeg dum nok til at angribe den. Nej. Øj, den skader. Og nu bliver jeg kastet ud over kanten. Hapsede den der? Nej, den skubbede mig. Nu på vej ind, så prøver jeg at gøre noget her. Der er... Ja, så bliver man fløjet tilbage igen. Okay. Wow, den stormede mig. Den kom ud derindefra. Jeg kan ikke komme ud den. Jeg tror heller ikke, det er meningen, den skulle komme ud derindefra. Jeg vil gerne derind, så jeg kommer ind til dig. Den bliver ved med at skubbe mig væk derfra. Jeg må ikke komme derind, simpelthen. Hvor er den henne? Herude. Nu fløj den vist derind igen. Jeg kan se dig. Du må ikke komme herinde, eller? Nej, kan du ikke se den her sten, der blokerer min vej? Ja.
Hvad skal den nu angribe mig for igen? Hvad skal du derude? En eller anden årsag må jeg angribe den. Okay. Okay. Let's do it like this. Let's play a game. Du angriber den, når den er inde ved dig. Jeg angriber den, når den er ude ved mig. Så får du tid til at holde pause sådan en gang imellem. Eller den kan bare stå her og glo på mig et stykke tid, mens jeg slår den ihjel. Jeg flyver over til dig. Men hold op, den får en 3/4 ned i liv, hver gang den laver det der mærkeligt. Nå, så ryger jeg i øjne. Så kan jeg så ikke skade den lige pludselig. Eller dog, kom herude. Dollar. Nå, man må ikke stå derinde og angribe den, jo. Hvad laver den? Nu vil den slet ikke lege med dig længere. Men jeg tror, du skal tættere herude på mig. Okay. Tror du det? Det kan være, at den skal aggros. Den lige ser mig. Men du slår den vel ihjel på sig? Ja. Og en eller anden årsag kan den heller ikke ramme mig. Ja. Og den kommer over til dig, nice. Det var hurtigt. Det var meget hurtigt, den var tilbage igen. Kan du stå der og angribe den? Ja. Det kan jeg ikke. Det kan jeg. Det var for tæt på. Okay. Så kan du så kæmpe mod hende alene. Nej, så løber hun bare herud. What the Hallo? fuck? What the fuck? Jeg vil da gerne hjælpe dig, mand. Det virker sådan lidt absurd. Også for dit liv. Det kan da godt være. Har du ikke stasis, eller? Jo, det kan da godt være. Så hun bare kaster spells på dig. Ja, det er godt nok. Ja. Men det var det der, jeg kunne da angribe hende lige pludselig. Jeg kan stå her og angribe hende. Og hun rammer mig ikke med det der lort, hun prøver på. Min så. Jeg er lige præcis ikke noget angreb hende der. Så kommer jeg... jeg prøver at komme tæt op af dig. Det kan jeg ikke komme tæt op af dig. Ja. Jeg skal bare langt nok væk fra hende, nej.
Så skal du løbe lidt længere væk fra hende, hvis du gerne vil have hende over til dig. Ja. Er hun død? Ikke nu. Nej. Ej, det var... Nå, men så... Nu løber jeg væk fra hende så så må du klare dig alene. Hvad så er det? Du stormede dig direkte ind til mig, da jeg kom derned. Af en eller anden årsag kan de ikke lide mig, når jeg står herude. Meget interessant omgang, det her. Hvad er det, du laver? Hvorfor hende herinde, hvor jeg kan kæmpe ordentligt? Sådan her. Står hun og spiller sin... What the fuck? Hun kommer over til dig nu. Hvordan kom hun lige der? Hvordan kom hun lige der? Gjorde du den ihjel, eller hvad gjorde du? Nej. Hvordan Hvorfor dø? ikke? Men det kan jeg da. Er hun ved at dø Hun der? har ikke noget liv, du skulle bare ramme hende en gang. Åh. Så jeg så bare, hun kom løbende hen over det der. Ingenting. What a disgusting woman. The place is crawling with enemies. Let's head back and think this through.